Danmarks Tekniske Universitet den 6. marts og mød mere end 30 uddannelser. Se mere på dtu.dk. Sure you've had enough this life. Don't let yourself go. 'Cause everybody cries. Jeg spotter dæk i sig Converse XL hoodie til get selv Rosenkrantz for lidt held Drømmer om at pumpe Al Green Må jeg ikke lige låne dig et øjeblik med mig? Lige snakke om noget med basen her igen. You were moved. Buddy joined your channel. Der er ingen tvivl. Ja, lidt op. Og jeg kigger flere gange, kigger derover flere gange, så jeg følger ham nu igen nu. Nu kigger han direkte derind igen.